Ready to play. Match won by Anastasia Semenova, 14-21, 21-19, 21-17. Ladies and gentlemen, on my right, Michael Rowe, Jessica Hobson, England. And on my left, Jeppe Bay, Ditte Sobi, Denmark. Ditte Sobi serves to Michael Rowe. First game, love all, play. Four.
before. For all. Is over. 5-5. Ready to play. 6-5. Service over, 7-7. Seven interval. Coach, please. Play. Out. Service over, 8-11. Service over, 12-8. Five,
service over 9:30. Service over 14:11. Play. Service over 19:13. Service over 14:19. Service over 20, game point 14. Service over 15:20. By Chepepe and Di Tesso will be 21:15. Fordi de bløder, så kan man spille dem, og dem må du meget gerne spille lige efter servlinjen, så det ikke bliver for blødt. Eller at lægge den ned der, ikke? Nej, der er helt op i nu er jo heller ikke dem der, der kommer sådan noget. Jeg har spillet helt godt, men de ligger ikke godt ned på sammen. Nej. Hvis de gør det, så må vi håndtere det. Men altså, sindssygt god aktivitet nu her, men den skal vi virkelig holde. Ikke? Jeg husker lige de der saver til ham, at variere i dem her. Så jeg væk fra der, hvor han står med kæftkjørn. Vi skal blive bare med, fordi det er lige på kompetent. Vi har masser af lige side og ser ud i kæften.
If it's anything, then it's out. You can't see that. I said no. It was out. No. Seriously, it was out. Play. Do you blink as a... Service over 3-7. Play. Service over 8-3. Service over 4-8.
4. Skarperne og disciplinen i det, ikke? Selv hvis du er fremme og spiller blødt, Gitte, der skal du ikke vende dig rundt efter den næste. Hvis du er fremme og spiller blødt, står Jeppe lige ryggen på dig, og kan spille den stille og roligt på nettet. Okay? Hvis du er fremme på nettet, spiller den lige forbi hende, så kommer en kort i den anden side. Så hvis du spiller her, for eksempel, spiller den lige forbi hende, og han får den, så forsøger han at spille kort i den anden side hver gang. Så du kan næsten bare spille ned der, og så bare... Girl 3, 20 seconds. Girl 3, 20 seconds. Coach. Service over 11:15.
over 16-11. Play. Over 12-16. By Jepepe Di Tesso, 21-15 and 21-16. Where did you play? Five, six. Come on, shoot. Come on, come on.